Jeg er i gang med min winter clutch fra Petit Knit, og er nu nået dertil, hvor jeg skal til at montere mit for, som jeg har her. Og inden jeg går i gang, så har jeg lavet lidt forberedelser. Jeg har hæftet alle ender på min taske, fordi lige om lidt, så kan vi ikke komme til mere, så sidder der simpelthen et for i vejen. Og på mit for, der har jeg lige bukket kanten 1 cm ind, og jeg har bukket den ind mod vrangsiden af foret. Og jeg har sådan set bare taget en negl og lavet den her fold med. Det kan også være, at du har brug for et strygejern. Den her fold må gerne være fin skarp. Den skal vi nemlig bruge til at sy i lige om lidt. Men allerførst, så skal vi altså have placeret det her for. Og det gør jeg ved at vende vrangen ud på tasken. Sådan der. Og mit for, der har jeg retten ud og vrangen indad. Så nu lægger jeg det vrang mod vrang her. Nu hvor jeg smider min taske ned i foret her. Og så vil jeg gerne have, at det her for, det sidder pænt lige. Og det tjekker jeg ved at sætte en finger ind her i hjørnet på tasken. Og så tjekker jeg, at det hjørne sidder ud for hjørnet på foret her. Man kan altså også give det et sting her i hver hjørne, så sikrer man, at foret ikke ryger op af tasken, når man bruger den. Men jeg går simpelthen bare rundt her, hjørne for hjørne, og sikrer mig, at foret sidder lige. Når jeg synes, at bunden på mit for sidder, som den skal, så skal jeg til at have sat det fast herop, hvor jeg skal sy. Og jeg vil gerne have, at mit for det lige præcis dækker den her monteringskant, vi har her. Så jeg trækker lige lidt op her, og så begynder jeg at sætte knappenål i hvert hjørne, hvis jeg kan få fat i en her. Sådan der. Og videre ved det næste hjørne her, og man må gerne dobbelttjekke, at det sidder sådan der. Trækker det op, hvor jeg gerne vil have det, og sætter en knappenål. Nu har jeg sat nåle rundt i alle 4 hjørner her, og så har den lige fået en her på midten på den lange side, både den her side og i den anden side, for at sikre mig, at der ikke er noget, der trækker skævt, når jeg begynder at montere om lidt. Jeg har trådet en synål med sytråd, som ligger dobbelt, og hernede i enden, der har jeg altså lige bundet en lille knude på min tråde her. Vi skal montere det her for med usynlige sting, og når vi syr dem, så syr vi skiftesvis i den her fold her på vores stof, og skiftesvis i vores strik. Men nu vil jeg lige starte med at køre kameraet lidt ned, så vi bedre kan se, hvad jeg laver. Jeg starter her i en af mine hjørner, sådan så at jeg starter med at sy hen over en langside her. Og allerførst så skal vi have sat vores tråd til, og det gør jeg ved at lige kigge om her på vrangsiden af mit stof engang, og sætte min nål ind og føre den ud op i den her fold, vi har lavet. Sådan der. Så trækker jeg lige til og tjekker, at min knude holder. Det gør den, så er den altså hæftet, og den her ende, den putter vi bare pænt ned her. Og så skal vi altså sy skiftesvis i det strikkede og i stoffet. Så jeg kigger her, hvor min tråd kommer ud af stoffet, og der vil jeg gerne ind i det strikkede ud for der, og så går jeg ud igen sådan en 3 mm længere henne, sådan der. Og så kigger jeg, hvor at min tråd kommer ud af det strikkede, og ud for der vil jeg gerne ind i den her fold, og op igen et par millimeter længere henne. Og nu er jeg lidt spændt på, om det her kan lade sig gøre, når jeg har et kamera imellem mig og mit arbejde. Så er jeg inde i folden og kommer ud et par millimeter længere henne, sådan der. Og sådan fortsætter jeg altså syr skiftesvis i stof og i strik. Og I kan se, at min tråd kommer ud her, så jeg går ind ud for den i det strikkede, og kommer ud et par millimeter længere henne, hvor jeg så går i den her fold ud for, hvor den her tråd ligger, og kommer op et par millimeter længere henne. Nu har jeg syet hele vejen hen her, og du kan lige se, hvor fint og usynlig den her montering den bliver. Når man så når hen til den korte led her, så kan man måske godt lige få lidt sved på panden, men det skal man overhovedet ikke gøre. Man skal bare lige bukke det her sådan ind her, fordi så kan du altså fint fortsætte
over dit stykke her, og det kan være, at du måske lige har behov for en nål her i midten, hvis du er bange for, at det skrider. Men jeg vil altså fortsætte med at sy her i mit strik, lige over den her monteringskant og i mit stof. Og når jeg så er færdig med det, så viser jeg lige, hvordan jeg monterer de der ringe, vi skal have sat fast. Når jeg så er tilbage ved start her, så skal jeg lige have hæftet den her sytråd, og der styrer jeg altså bare lige sådan ned i det strikket her et par gange. Jeg har allerede gjort det 2 gange, så nu gør jeg det lige 1 gang til, og når jeg så trækker igennem, så går jeg lige igennem den her lykke her, og strammer til. Og nu har jeg altså gjort det 3 gange, og så stikker jeg bare min nål her imellem det strikkede og foret, og lader den komme ud hernede. Og så trækker jeg lige til, så jeg får strammet det lidt sammen. Klipper den, og så er den hæftet. Og så kan vi altså vende den rundt og se, hvor dygtige vi har været. Sådan der. Så er det formonteret. Nu vil jeg finde mine ringe frem, og så sætter vi lige dem på også. Jeg har lige monteret den første ring herover, så du kan se, hvordan det kommer til at se ud, når vi er færdige med at montere de her ringe. Den anden ring, den skal have til at sidde herover. Jeg har fundet en nål frem, og den har jeg trådet med det garn, som jeg har strikket tasken med. Og det ligger dobbelt. Du kan se, at jeg har begge mine garnender her, fordi nede i den anden ende, der har jeg så en lykke, og så slipper vi altså for at hæfte den ende, der kommer, når vi sætter garnet til. Nu finder jeg lige min ring frem, og så starter vi hernede. Og du skal selvfølgelig holde øje med, at din ring kommer til at sidde lige langt fra det her hjørne her, som den første gør. Og så sætter jeg den til, og når jeg har fundet min placering, så går jeg simpelthen bare ind med min nål her, under det strikkede, under ringen. Jeg kan lige prøve at fjerne ringen, så kan I se, så går jeg sådan 2 masker frem, trækker igennem, men da lykken være heromme, sætter lige min ring på igen, går igennem ringen, og går igennem den her lykke, så er garnet nemlig hæftet her. Sådan der. Og så fortsætter jeg altså bare med at gå ind under lykke og garn her et par gange, sådan så at den sidder godt fast ind igennem ringen og under garn igen her. Og ind igennem ringen. Når vi monterer den her ring, så skal vi altså også en gang rundt om det metal, der ligger her, altså den her frame, der ligger. Og måden jeg gør det på, det er, når jeg har garnet igennem ringen her og er klar til at gå under det strikkede og ringen igen, så går jeg ind samme sted, som jeg ellers vil gøre, men jeg går bare nedad i stedet for, og så prøver jeg ligesom at følge det her metal med min nål, og jeg vil gerne ud hernede, hvor mit for ligger. Sådan der. Og så hiver jeg garnet igennem. Og så vil jeg gerne ind præcis det samme sted, som mit garn kommer ud, for jeg vil helst ikke kunne se, at jeg kommer ud her. Så jeg går ind her, og så vil jeg gerne ud på den anden side, i overgangen mellem glat strik og vævestrik. Sådan der. Og her, der går jeg også ind præcis, hvor mit garn kommer ud, og følger den her frame, indtil jeg kommer op til ringen igen med min nål. Sådan der. Så er jeg altså omkring metallet og kan hoppe ind igennem ringen igen. Jeg vender rundt her og syr et par gange mere, bare under garn og ring her. Og sådan fortsætter jeg indtil at jeg har været omkring ringen i alt 10 gange og 3 gange omkring den her frame. Når vi så synes, at vores ring den sidder rigtig godt fast, så skal vi lige have hæftet den her ende her. Og det gør jeg ved at gå under lidt af vores garn her, fra vi satte ringen fast. Tag min nål igennem, og så i stedet for at trække alt garnet med, så lader jeg lige en lykkeside her, som jeg går under med min nål. Sådan der. Trækker godt til. Og det gør jeg måske sådan en 3 gange. Finder lidt garn her, som jeg går under. Når jeg så har gjort det sådan en 3 gange her, så sætter jeg min nål ind her og lader den følge metallet et stykke. Og lader den komme ud. Og igen så strammer jeg godt til.
Finder lige en saks og strammer til. Klipper og slipper. Så er den altså skjult fint herinde. Og så er vi færdige med vores taske. Vi skal bare sætte kæden i de her ringe.